Vi er på vej hjem, det besluttede vi i nat, at efter en besked, vi havde fået fra politiet om, at man ikke kunne ikke garantere vores sikkerhed, derfor så kører vi hjem. Hvad var det, der skete? Ja, jeg sad op på kanten af scenen, sådan set. Og pludselig så er der en eller anden nede fra publikum, der kaster et glas op på scenen. Som så rammer Kenneth på foden og smadrer ud over det hele. De kan slet ikke danse noget. Så går jeg over og skruer ned. Der er en eller anden, der tænder lyset og siger simpelthen, at det er umuligt at fortsætte det her, når folk kaster med glas. Og at nu slutter festen. Og så? Så begyndte jeg at stå og råbe og skrige og sådan noget. Og vi andre unge der, vi blev sendt ind bagved, og så ved jeg, altså jeg ved ikke rigtig, hvad der skete, men politiet kom til sidst, og så blev det hele lukket. Jo, hvad råbte de? Altså, vi begyndte at pakke anlægget sammen. Også nogle, at vi var 5-10 mennesker, der begyndte at hive anlægget ned overalt. Og mest det, der stod ude på gulvet for at få det væk fra andre mennesker, eller for dem, ikke? Og der begyndte de at så at råbe, at vi var, fremadarbejdere, elskere og sådan noget, og vi var nogle svin og sådan noget. Der var en, der råbte efter mig, nok hans vejen, da jeg gik forbi ham og sådan noget. Det gik fuldstændig totalt kaos. Kunne jeg hente et kabel? Stoppede han op. Eller så var der en sorthåret gut, der stod og joggede på det, og sagde, at det var hans kabel, og jeg kunne få det, hvis jeg kyssede hans fod. Så bagefter gik jeg ned og hentede en af dem, der styrede diskoteket, og da han fik det samme at vide, han kunne også få kablet, hvis han kyssede hans fod. Ikke? Sådan kørte det så bare til sidst. Til sidst fik vi så op anlægget op bag scenen, op på scenen, og trak tæppet for. Og der begyndte der så en, der hedder Marco, en af tyskerne, begyndte så at stå, og eller, der blev råbt en masse ting til ham fra de der nynazister, eller skinheads, hvad vi kalder dem. De begyndte at stå og råbe noget til ham, om at han holdt med os og sådan noget. Og så begyndte han at forsvare sig, og så var der en, der hed Mike. Lige så fik de fat i ham, og så blev han så skubbet ud på dansegulvet, forhenværende dansegulvet. Og så sponsorede han bare afsted. Og så, ja, så kom vi op på scenen. Så kom de derop og begyndte at ville, jeg ved ikke, hvad de ville, men de stod i hvert fald sådan rimelig tæt på anlægget, så vi begyndte at trække en gardinet for. Og derefter så fik de fat i en jernstang, og det næste, der så skete, var, at vi så en eller anden tysker vælte ind under tæppet. Og vi vidste ikke rigtig, hvad der skete. Vi kunne bare se, der var slåskamp. Da vi så trak gardinet fra, så var det så det tyske politi. Jeg har aldrig været så glad for at se dem. Og så kommer der så en af tyskerne og siger til mig, at nu er den ved at koge op. Det vil sige, at der er en af de der, der begynder at bevæge sig op mod scenen. Det er ligesom Claus forklaret før, at de begynder at komme op alle sammen. Anføren, ja, han. Så gjorde vi det, at jeg så med ham, den tysker, prøvede at smadre en dør ude bagved. Vi havde nogle nøgler, men passede ikke. Vi kunne ikke smadre døren. Så gik vi så ned, der var en anden dør, som vi så fik åbnet, og jeg fik røget et vindue ud, og det første, der sker, det er simpelthen, at jeg hører nogen sige Kajl, og så ryger brostenen op mod, og så lukker vi bare af det igen. Altså, jeg har aldrig nogensinde følt sådan afmagt i mit liv før, og så stod der, alle de unge, altså der var masser, der græder, og der, altså, vi kunne ikke gøre noget, vi kunne ikke finde ud af, hvad formålet var med at køre det der. Overhovedet. På et tidspunkt, mens vi gik og pakke anlægget sammen, der begyndte de også at synge den tyske nationalsang. Og bagefter begyndte de at stå og råbe hej Hitler og sige hej og alt det der, de nu går og råber. Det var, jeg kan slet ikke fatte, det skete. Imellem det var så, ja, det var så en af ham, han begyndte at gå op mod scenen, altså, der havde de fået haft fat i, var det ikke Michael? Ja. Michael, som er langhåret, og altså, ja, der er nogen, de mente, han var en hippie, ikke? Og de troede, de mente, at han havde stoffer på sig. Ja, has, prøvede selv has til to piger. Og det, jeg får så at vide lige pludselig, at nu skulle jeg altså komme derned hurtigt, og der gik jeg så ned, og der var 15-20 stykker af de der
ret vrede tyskere der, som utrolig gerne kunne tænke sig at gøre det af med ham, og det var rimelig klart. Og det var med meget store ord. Jeg tror, det var meget godt, at han ikke forstod for meget tysk, for så havde han nok ikke set sådan ud, som han gjorde i ansigtet. Anne sad dernede og prøvede at ligesom forklare dem, hvad det var, de ville, altså spørge, hvad ved I, ikke? Og det de simpelthen ville, det var, at de skulle have en eller anden, og det skulle gå ud over, ikke? Om så der havde været noget, det tør jeg ikke sige. Jeg spørger ham, om han har noget på sig. Og han siger nej, så siger jeg til ham, der tyskeren, der står, altså det var næsten som en retgang, ikke? Altså han anklager, de andre står og siger ja, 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 ikke? Altså simpelthen for at få en syndebog. Så spørger jeg ham, hvad der var galt, og så fortæller han så sådan og sådan og sådan, at han har tilbudt to piger has, og det svineri ville de ikke have i Tyskland og så videre. Det der så sker, det er, at jeg bliver sådan set skubbet væk bagved, og de rykker tættere på ham. Og så spørger jeg ham en gang, har du noget? Så siger jeg nej. Så siger jeg til tyskeren, okay, nu tømmer han sine lommer. Og det gjorde han så. Og de kunne se, at der ikke var noget. Så jeg ved ikke, jeg blev ved med at stå og kigge på ham, så jeg ved ikke, hvad der skete med ham der. Men så sagde han, lige pludselig sagde han, hvis du ikke fjerner ham nu, så river vi hovedet af ham. Så tog jeg fat i ham, og jeg tog fat i ham, fordi det skulle se ud som om, at jeg synes, at han havde gjort noget. For at de ikke skulle, ja, altså ligesom, jeg prøvede at sympatisere med dem, for simpelthen at få ham ud. Jeg tog fat i ham og rev ham ud, og simpelthen skubbede ham væk. Så fik vi ham ud, og jeg havde ikke set ramme, jeg havde ramme, at det var gået op i et eller andet, altså total afmagt. Jeg kunne næsten forstå, at politiet gjorde noget af det samme. De tog Michael med? De tog Michael med senere, ja. Fordi at, altså, de havde jo kun ham som Tøndenborg, ikke? Altså, som jeg ved fra mine tyske venner, at før opbruddet af muren og alt det der, der var alle de gutter her, som rendte rundt med kort hår nu, det var dem, der var de langhårede, da de bare glemt. Og det, der sker nu, det er, at nu er de korthårede. Nu har de ikke noget at tage sig til. De mangler et mål, de mangler et eller andet at holde sig sammen til. Og det er så blevet det nu, hvad skal vi kalde det, nynazismen eller hvad. Og de glemmer bare, at det var dem selv, der var jo langhåret før. Og fordi man er langhåret, har der ikke noget at gøre med, at man handler med stoffer eller nogle ting. Jeg har alle sammen snakket noget med vores tyske venner hernede, som har inviteret os og fået nogle indtryk. Også fået nogle forklaringer på, hvorfor sådan noget her er sket. Kan I prøve at videregive nogle af de ting, som de har fortalt jer? Jamen, altså okay, nu, jeg forstår ikke særlig meget tysk, vel? Men altså, de er fuldstændig sindssyge. Altså, når der er en af tyske venner, Mike, der har fortalt, at de drak, og så når der de røg, så blev de totalt, altså deres hjerne, hvis den var så små, så blev den, altså, så var den helt væk, ikke? Og så gik de fuldstændig amok, så skulle de bare have nogen at slå på, altså. Og så beskylder de så en, der er langhåret, ikke? Der fik jeg videre en af tyskerne der, at det var organiseret, det. Altså, da de havde fundet ud af, at vi kom til Tyskland her, og vi skulle optræde, der havde de organiseret noget, nogle mennesker, en eller anden havde sagt, at nu skal vi gøre et eller andet, ikke? Og der, det er ikke kun fra Biskov, vi har fået, at der er kommet nye nazister, det er kommet fra hele omegnen rundt omkring. Altså, det er blevet sammensat som et angreb, sådan set, mod os, ikke? Så det er jo ikke, det er noget, der skulle ske, vi ved, altså, det var ikke noget, vi gjorde, eller noget som helst. Og tænk mig at spørge lidt mere om, altså hvorfor sker der sådan nogle ting i det land her? Det har vel noget med den økonomiske veksling at gøre lige pludselig. At de kommer fra at være et land med, hvor maden den bliver næsten betalt af staten, ikke? Det er så billigt og alt sådan noget. Lige pludselig så kommer de over til vestlige priser og arbejdsløsheden også, ikke? Der er ikke ret mange østtyskere, der har arbejde i dag, har jeg ladet mig fortælle. Der er mange, der også mener, at før var de jo undertrykt, blandt andet af Stasi, og dengang kunne aldrig sådan nogle ting aldrig lade sig gøre. Lige så snart der var noget ballade, så var alle jo afhørt, og der var altid en stikker iblandt. I dag, der kan du ikke anholde nogen efter tysk lov, hvis de ikke er over 18, og de ikke har gjort et eller andet. Du kan jo ikke tage dem med, altså, som man gør derhjemme, der tager man dem med på stationen. Det kan de ikke gøre her. De kan ikke gøre noget på politiet. Og
de udnytter situationen, og... Hvem udnytter? Ja, det er så de nynazister, ikke? Altså, de har jo heller ikke noget mål i livet mere. De har før, da de har vokset op med alle sammen, de er måske mellem 16 og 24 år, eller sådan cirka den alder, og de er vokset op med, at når de gik ud af skolen, så var der et arbejde. De vidste, at de skulle måske ud og arbejde på et kollektivt landbrug, eller et eller andet værksted, eller noget. De vidste, de havde et job. Det, der sker nu, det er simpelthen, at de ryger ud i arbejdsløshed, og ja, de får jo ikke nogen penge her, på samme måde, som vi er støttet derhjemme. Og ja, og så mangler de jo et mål med livet. Og så er det jo nemmest at dreje det ind meget åbenbart for nogle af dem. Og det er helt klart, at masse af de mennesker, som er hernede, og som mange også er arbejdsløse selv, men simpelthen, de føler stadig også den der afmagt, og de kan ikke forstå de der ting, vel? Fordi at det er jo, totalt nytteløst, ikke? Altså, det fører ingen steder. Og at de ved dog nok selv, hvad de skal gøre ved det. Beskrive, hvad det er for en situation, som vi tager hjem fra. Ja, vi besluttede selvfølgelig at tage hjem, fordi at det var nogle tendenser, som vi slet ikke havde regnet med, der kunne være blandt unge mennesker. Vi har godt nok hørt og set om den i pressen og i fjernsynet, men det, jeg oplevede rigtigt, det var simpelthen over enhver fantasi, det var det. Og de unge mennesker, som vi mødte dernede, eller som mødte os, og som havde planlagt at gå på os den aften. Dem betegner tyskerne selv med ordet blødt, og det var blødt. Det var umuligt at tale til dem. Det var umuligt at få en samtale i gang med, hvad der var galt. Det, der var galt, det var, at vi var udlændinge, om vi havde været danskere, tyrkere, finner, eller hvad det kunne have været, det var sådan set fuldstændig ligegyldigt. Vi var udlændinge, og derfor så skulle vi smides ud. Og det blev vi altså også. Jørgen, du var på politistationen i går aftes. Ja, eller rettere sagt i nat, der var det sådan, at en af vores deltagere blev anholdt. Og det var ikke, fordi han havde gjort noget. Der var nogen, der sagde, at han havde gjort noget. Men det var simpelthen fordi, at tyskerne ville se, at der var en dansker, der blev anholdt. Så derfor var det taktisk nødvendigt af politiet at anholde en af vores. Han blev beskyldt for at have ville sælge stoffer. Og det har han altså ikke hverken gjort forsøg på eller gjort. Men det var nok, den mistanke var nok til, at han blev taget med af politiet. Og vi stod og ventede et stykke tid udenfor, hvor vi blandt andet så de fem, der var blevet anholdt af tyskerne, kom op. Det var noget forslået, det må jeg sige. Vi så også de to piger, som havde indgivet anmeldelsen. Det var heller ikke nogen særlig rare piger, det må jeg sige. Hvad var det for de fem tyskere, siger du? Det var fem af dem, som stod på gaden, som var meget voldelige på gaden. Vi oplevede selvfølgelig også selv at blive troet, det må vi sige. Og det var de fem, som efter en timestid i detentionen, så blev de altså løsladt igen, men de var rimelig forslået, da de kom ud derfra. Og nu er det et træt hold, der vender tilbage? Ja, det er klart. Da vi var færdige, vi sad faktisk halvanden time længere, fordi at når det havde noget med stoffer at gøre, så skal en særlig afdeling i politiet indblande, så derfor så var man altså nødt til at følge det, som er praksis ordnet mod sejne i Tyskland jo. Så selvom de godt vidste, at vores ven ikke havde gjort noget som helst, så måtte man altså tilbageholde ham. Bagefter så holdt vi så møde med alle deltagerne og også med vores tyske venner og fik dem forklaret situationen om, hvorfor vi var nødt til at køre hjem. Så klokken blev vel omkring 4-5 stykker før, der blev ro i huset. Så det er rigtigt. Folk er rimelig trætte nu, men ikke så meget, som jeg egentlig havde tænkt mig, de ville være.
Jørgen, giver det her anledning til overvejelse i forhold til fremtidige ture? Ja, det gør det selvfølgelig. Det er klart, at vi skal nok ikke som danskere komme til Bisko. Ikke fordi der er noget i vejen med byen, fordi langt det meste af det her besøg er gået over alt forventning. Vi har mødt utrolig mange venlige og rare mennesker. Men vi har også mødt nogle af de andre. Det var et sammenrend af folk fra Bisko og fra Løben og fra Fürstenwalde, som nu har sat sig i stævnen for at møde os der. Men det er da klart, at vi stiller ikke op i den by med et lignende show. Vi vil derimod gerne bevare kontakt med den klub, som vi nu har kendt i 3 år snart. Ikke? Det vil vi selvfølgelig gerne, og det vil så sige, at når vi skal lave udveksling, så bliver det på andre betingelser og andre steder. Og der er altså masser af steder at komme derned, hvor man ikke løber ind i den slags mennesker, som det vi oplevede i går. Hvordan kan man undgå det? Det kan man undgå ved at lade være med at reklamere, eller at tage et så stort show med, som det vi har gjort. Det giver dem jo netop muligheden for at sammenkalde tropperne fra de nærliggende byer, og det var præcis, hvad der skete i går. Og den chance skal det i hvert fald ikke have en anden gang. Men det at bo hos private, eller bo ude i landsbyerne eller andre steder, det mener jeg ikke umiddelbart vil medføre nogen som helst fare for noget som helst. Altså det var ikke fordi det var os, det var fordi vi var udlændinge, og det ville have ramt en hvilken som helst anden ungdomsgruppe, uanset hvor uden for Tyskland de var kommet.